Hej. I dag er det en helt særlig dag på Brandbjerg. Vi er utroligt spændte, fordi vi skal til at afsløre vores nye fagstruktur, som vi har gået planlagt i månedsvis her på Brandbjerg. På Brandbjerg der har vi skabt en helt ny fagstruktur. Det har vi gjort blandt andet for at øge mangfoldigheden, og så for at give et bredere fagudbud, så der bliver mere at vælge imellem. Vi er vant til at have fire hovedfag på Brandbjerg, som mange kender Brandbjerg for. Dem beholder vi selvfølgelig, ikke som hovedfag, men som store fag i den nye struktur. Men ellers så får vi hele 8 fagmiljøer på Brandbjerg. De 4, som de fleste kender Brandbjerg for, som er musik og friluftsliv og projektledelse og personlig udvikling. Og så får vi 4 mere. De 4 gamle hovedfag, de bliver store fagmiljøer i den nye struktur. Og ud over de 4, der får vi så bæredygtighed som det 5. store fagmiljø. Og derudover så får vi 3 mindre fagmiljøer. Det ene, det er kunst og håndværk, og vi får idræt og leg. Og som det sidste af de 8 fagmiljøer, der får vi politik og samfund. Det betyder, at vi får en meget stor portefølje af fag, helt op mellem 60 og 70 fag, man kan vælge på Brandbjerg i løbet af et år. De her 8 fagmiljøer, de bindes sammen. Man skal næsten forestille sig sådan vævet tæppe. De er i den lodrette akse, og så på den vandrette akse bliver de bundet sammen af 4 dannelseskulturer. Så vi er helt sikre på, at alle kommer ind omkring en god dialogkultur, en naturkultur. Den tredje, det er en projektkultur, hvor alle får lov til at deltage i projekter. Og den fjerde, det er selvfølgelig afklaringskulturen, som handler om alt fra studievejledning til eksistentiel vejledning. Det betyder, at alt det gode, som du kender fra Brandbjerg, det beholder vi langt, langt det meste af. Så der bliver en god genkendelighed på skolen. Og så kommer der nogle nye dimensioner til, som gør, at du enten kan specialisere dig ret kraftigt, men stadigvæk har dannelseskulturerne til at binde det hele sammen. Eller du kan vælge bredt ud. Vi får 5 forskellige fag, som du kan vælge hver uge. Lige fra A til E-fag, der har forskellige størrelser. Og det gør udbuddet meget stort og meget varieret. Det betyder, at når du kommer til Brandbjerg, så vil du fuldstændig kunne genkende Brandbjerg, det gode gamle Brandbjerg, som du kender. Det vil blive ved med at være her. Men der er kommet nye stykker kage på bordet til fremtidens elever. Min opfordring til jer, det er lige at gå ind og kigge på vores sprit nye hjemmeside, hvor alt det her det bliver forklaret i detaljer, så du kan gå ud og fortælle om Brandbjerg. Det Brandbjerg, der både var i går, og det Brandbjerg, der er i morgen.